Andreas her. Jeg er taget til Gåbense Havn på Falster, og det er en lille uspoleret perle, men det er en helt fantastisk historie, der faktisk hører til Gåbense Havn. Prøv at høre, vi skal fejre 500 års jubilæum, 500 år og et flag. Så skal jeg fortælle dig om en død dronning, der har overnattet her, og så har jeg fundet noget her bag ved mig, og det er dem her. Men det vender jeg tilbage til. Bag ved mig, der kan du se Storstrømsbroen. Og da den blev bygget i 1937, altså for 86 år siden, der var det den længste kombinerede jernbane- og vejbro i hele Europa. Den er gammel og slidt, men det er ingeniørkunst af jern og beton. Men der er jo en ny Storstrømsbro på vej, og hvis du kører over den gamle Storebrøndstrømsbro her bag mig, så kan du faktisk se byggeriet af den nye Storstrømsbro. Og så kan du samtidig lige lave et lille pitstop her i Gåbense Havn. Det synes jeg, du skal prøve. Nu har jeg sagt Gåbense et par gange, og det er et lidt mærkeligt navn. Rent faktisk så kommer Gåbense af ordene Gobel og Næs. Gobel, det betyder gab, og Næs, det betyder halvø. Gobel, det hentyder til den vanddybde, som er her i vandet, ud for Storstrømmen. Og eftersom vi har Vordingborg på den anden side, så har Gåbense været et naturligt overfartssted i mange tusinder år. Og beviset på, at der har været mennesker her i 1000 år, det har jeg lige her. Det her, det er små flinteredskaber, fundet i vandet her bag ved mig på 1,5 meter vand. Det er ret vildt at forestille sig, at der for 7000 år siden har stået en stenalderkvinde eller en stenaldermand på stranden og renset en rødspætte, og så pludselig har tabt de her flintestykker. Så går der 7000 år, vandet stiger, jeg ligger med en dykkermaske på 1,5 meter vand og finder de her stykker. De her stykker, dem skal jeg selvfølgelig aflevere til det lokale museum, men det vender jeg tilbage til i en anden video. Så i mange tusinde år, der har Gåbense fungeret som et overfartssted, og på et tidspunkt, så finder man på at bygge en færgegård, sådan så det er muligt at overnatte og få noget varm mad. Dengang var det barskt og langsommeligt at rejse med eller uden hest. Og hvis det var vind, og man ikke kunne sejle, eller der var is på Storstrømmen, jamen så gik man måske bare over. Det betyder, at mange af de gamle kendte danskere, som H.C. Andersen, Carl Jacobsen eller Søren Kierkegaard, der tog til udlandet for at søge viden og inspiration, de har rejst hertil, og formentlig, det ved man i hvert fald, at H.C. Andersen har overnattet på den gamle færgegård, inden turen så gik videre mod Gedser og mod Tyskland og Travemünde for at komme til udlandet den vej. Og nu er det tid til at fejre jubilæum. Jubilæum 500 år og et flag, fordi når vi snakker om overfartsstedet her, Gåbense, så er der en helt speciel mand, og han hed Jens Sjællandsfar. Jens Sjællandsfar, han fik lov af kongen til at drive færgeforbindelsen her fra Gåbense, og han fik også lov til at drive færgegården og lave penge på den måde. Det gjorde han i 1523, altså 500 år siden, og det skal vi fejre. Og hvad er mere passende at fejre Jens Sjællandsfars 500 års jubilæum med færgekaffe? Færgekaffe og en ostemad. Jeg spiser egentlig ikke ostemad, men nu, ja. Så tillykke til Jens Sjællandsfar. Jeg nævnte en død dronning, og det er faktisk Christian den 4. mor. Hun hed Sofie, og da hun var 30 år, der overtog hun slottet i Nykøbing Falster, det gamle slot. Det findes ikke mere. Da hun så dør som 76-årig, så var det allerede planlagt, at hun skulle begraves i Roskilde Domkirke. Og hendes kiste blev derfor transporteret hertil Gåbense Havn, hvor den stod og en nat på Gåbense færgegård. Så det er derfor, at den døde dronning har overnattet her. Nu har du hørt om Gåbenses fantastiske historie, og så kan det være, at du tænker, men hvad skal jeg her? Ja, der er hverken kaffebar eller iskiosk, men til gengæld er der en fantastisk udsigt ud over Storstrømmen. Du kan se Farøbroen, og du kan se Storstrømsbroen. Man kan også lige ane noget af byggeriet af den nye Storstrømsbro. Og så er der stille, der er fugleliv, og du kan hoppe i. Det er der allerede andre, der har gjort, mens jeg har stået her. Og om sommeren, så er der ret mange mennesker, der også nyder det fuldstændig fantastisk friske vand. Tak fordi du kiggede med fra Gåbense Havn. Vi sender en tanke til Jens Sjællandsfar.
til dronning Sofie og til de mange mennesker, som i mange tusind år har tilbragt tid her. Vi ses.